Det er vinter, og vi går den mørke tid i møde. Men forude venter os en fest. En fest, der gør os spændte. Og måske også anspændte. Bliver anden saftig. Sovsen god. Pakkerne bløde. Bare nu alting bliver, som det plejer. Og særligt i en tid, hvor ikke meget er, som det plejer. I aften tænder vi endnu et lys i adventskransen. Et lys, der skal minde os om håbet i en tid, hvor mørket fra krig, klimakrise og inflation tynger os. Søren Kierkegaard, han siger, at forventningsglæde er den største. Min gæst i dag, han siger, at han altid kan finde noget at glæde sig til. Om det så er julen, eller om det er årstiderne, der skifter, eller om det er det lille bitte frø, som han har plantet i sin have og bare glæder sig til, skal spire. Claus Dalby, han er havemand, og så er han forlægger. Og han elsker alt det smukke, som naturen har at byde på. For ham, der er julen og den mørke tid fyldt med traditioner. Det er ren nostalgi, og så er det bare masser af lys. Claus, han er min gæst i gudstjeneste i dag, og det er du også. Hej og velkommen. Der kommer gæster her i juleværkstedet. Ej, hvor er det dejligt. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, men det må du da. Hvor er her hyggeligt, Claus. Altså, jeg er også fyret op, fordi du skulle komme her i dag. Har jeg vist hyggeligt til daglig, er der ikke? Jo, men her til jul, der hygges jo ekstra med levende lys. Claus Dalbys virke spænder bredt fra passioneret havemand til arbejdet som forfatter og forlægger. Havekarrieren tog sin begyndelse i 95, hvor han i mødet med blomstermaleren Anne Just fra Hune bevægede sig ind i en verden af spirende frø og sprudlende farveflor. Lige siden er fascinationen for det grønne og blomstrende univers kun blevet større. Gennem årene har Claus lavet flere haveprogrammer på tv og inspireret haveglade danskere til at give sig i kast med naturen. Claus er bosat i Risskov nord for Aarhus, hvor den store og imponerende have danner rammen om Claus' passion for havelivet. Ved du hvad, altså jeg juler jo i den store stil, men jeg kan også godt sige dig, inden det bliver nytår, så skal det altså væk. Jeg ved godt, at når vi sådan... Men den var jo lige til påske, Claus. Ja, eller også så vil rigtig mange sige, at den var til Hellig Tre Konger. 6. januar. Nogen lader ligefrem juletræet stå. Men det gør jeg altså ikke. Inden nytår, der skal tingene være væk igen. Men jeg tror også, det er fordi, jeg starter så forholdsvis tidligt med alt det her juleri. Ja. Har du fået lavet en adventsdekoration? Altså, jeg har en derhjemme, men de ligner ikke din. Det er mig og drengene, der er i skoven, og så har vi noget ler, og så går vi amok. Og så klasker I der, ja. Vi klasker nemlig lige præcis. Jeg har på fornemmelsen, du ikke klasker så meget, Claus. Nå, det ved jeg ikke, men jeg vil sige, at der er måske nogen, der tænker her, nu er vi jo anden søndag i advent, og tænker, ups! Men det bliver jo jul igen, vi skal jo bruge fifs uanset. Ja, men ved du hvad, og der kan man sige, altså hvis man skal lave en hurtig advents- eller juledekoration, så hvis man har lidt lysestager, så kan du se her, der har jeg en bakke. Det er så en bakke med spejl i bunden. Det gør det ekstra effektfuldt. Og hvis man nu ikke har sådan en bakke, jamen, så kan det jo være, at man har så har man en spejl på væggen med en smuk ramme, eller sådan noget, eller også så har man en bakke uden spejl. Ja. Det, der er så fint ved en bakke, det er jo, at den jo, om jeg så må sige, er rammen omkring maleriet. Ja. Og nu skal du lægge mærke til, at det, jeg gør nu her, det er, at jeg tænder alle 4 lys. Og der står jo også her bag mig, ja, det gør jeg, fordi jeg er sådan en ordentlig en, der bedst kan lide, at lysene, de har, om jeg så må sige, samme højde. Når man prøver lige at se her, bare lige ved, at man placerer sådan lidt, så lægger man lidt gran ned her på spejlet der, så har jeg sådan nogle her, nogen vil kalde dem husløg, men det er faktisk, de hedder faktisk rosetblomst, og de ser næsten mærkelige ud, eller de ser næsten
kunstige ud. Ja, de er sådan næsten helt kaktusagtige. Ja, sådan sukulentagtige. Og så tager jeg bare og lægger dem her ned, og så har jeg lidt julekugler. Ja. Her kan alle der være med. Ja, der kan jeg være med. Ja, kan du ikke det? Og drengene også? Jo, det kan de. Men du kan se her altså 4 lys, og du må da indrømme, at det her, det er da sådan en ret enkel dekoration. Den vil da pynte overalt. Jeg ved den ikke. Jo, det vil den. Altså, jeg tror helt sikkert, at julen er et sted, hvor vi også bruger naturen. Og i den forbindelse handler det jo om, jamen, hvordan bruger vi så naturen på den mest bæredygtige måde. Og det er mit indtryk, at flere og flere mennesker, i hvert fald i Danmark, har fokus på det. Hvordan kan vi inddrage naturen, for eksempel i vores julefejring, på en mere bæredygtig måde? Er det nogle bestemte type gran, vi skal bruge? Er det nogle bestemte planter og blomster, vi skal bruge, for at vi kan fejre jul på en mere bæredygtig måde, sådan at vi ikke driver alt for meget rovdrift på naturen? Altså, det er meget, meget vigtigt at holde sig for øje. Vi vil jo så gerne passe på alt det, som Gud har skabt. Jeg hedder Kasper Bødker og er sognepræst i Odder Tunø Pastorat. Der er også nogen, der ikke tåler stearinlys, og så kan du jo også lave dekorationer uden lys. Nogle bruger også sådan nogle ellys, eller sådan nogle med batterier i, men der bliver jeg altså nødt til at indrømme, det kommer jeg ikke til. Og jeg ved godt, at det er også lidt usundt med alle de her lys, men så må vi spare lidt på lysene på andre årstider. Men du kan se også sådan noget med hyacinter, det forbinder jeg også med jul, løgvækster, og det peger jo faktisk lidt ind i foråret. Ja. Jeg holder meget af det der med årstidens blomster, og det er jo lidt mærkeligt egentlig med hyacinter. Jeg tror, at hyacinter nu for rigtig mange er blevet juleblomster. Og så kogler. Altså prøv at se de her små lærkekogler, ikke? Altså det er jo simpelthen, og der vil jeg sige, at, og det er jo også meget apropos i det her program, at der har vor herre der været i ualmindelig godt humør, da han opfandt dem her, ikke? Altså det er jo små mirakler. Prøv at se sådan en lille skål her. Det er ikke en fin værdindegave. Jo. Hva? Det er det absolut. Ja. Og så kan man vel tage dem her og sætte dem ud, når Det kan man godt. Det kan man godt. Det synes jeg jo også, der er noget positivt ved, og noget bæredygtigt også, det der med, at man genbruger, men at det ikke bare bliver smidt i skraldespanden. Prædiken i dag handler om den situation, vi står i lige nu i verden. På den ene side er vi jo verdensborgere, der lever i en verden, hvor der er krig og ufred og klimaforandringer og oversvømmelser. Og alt det er jo undergangstegn, ikke? Sådan kan vi i hvert fald tolke dem. Men vi har sådan lidt benet i 2 lejre, fordi på den ene side lever vi jo i verden, men vi er jo også en del af Guds rige. Og i Guds riges sammenhæng, set med Guds øjne, tror jeg, der er der også masser af andre tegn på liv, og på fortsat liv, på evigt liv. Vi kan jo bare se på vores børn, ikke sandt? Eller vores børnebørn, for den sags skyld. Slægter skal følge slægters gang. Jul og nostalgi, det hænger jo... Det hænger sammen. Gør det ikke det? Jo, det minder. Ja, det minder. Sådan tror jeg, det er for os alle sammen. Og hvis vi sådan netop taler om den nostalgiske jul, så tror jeg altså, så er det meget den røde jul også. Og det er jo ret interessant. Jeg læste for nylig en adfærdsforsker, der sagde, at fordi vi har været igennem nogle mærkelige år, dels med pandemien med covid-19, og nu også med krig så tæt på, så bliver vi endnu mere nostalgiske. Vi vil hygge noget mere, og
Han mente så, at den røde jul ville komme mere i højsædet, fordi jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed, at mange måske ligesom har valgt den røde fra. Og det er jo også fordi i dag, vi kan sige, julen er jo en iscenesættelse. Min bedstemor spekulerede jo ikke på, om den rød-hvide adventskrans passede i hendes stue. Det var jo sådan, en adventskrans skulle se ud. Hvad er dine minder? Altså, da du var barn, hvad er dine minder fra julen? Jamen, er det rød og hvid? Jamen, vi kom hos mine bedsteforældre, men jeg vil sige, mine minder, det er også meget duft. Ja. Og som bekendt, så siger man jo, at duftsansen er den stærkeste sans overhovedet. Det der med at dufte gran, brunkager, flæskesteg, and. Nelliker, måske? Nelliker? En appelsin, eller hvad? Ja, det kunne det godt være, men det er jo ikke så meget nellikerne, der dufter. Det er jo mere det, at du så stikker i appelsin. Det har du fuldstændig ret, det i citrusfrugten også, altså i appelsinen. Jo, det har du ret i. Jeg kan huske, min mor, hun satte en sløjfe rundt og hang de der appelsiner rundt omkring. Ja, og jeg ved jo også fra min gang på de sociale medier, at minder betyder rigtig meget for folk. Altså, og det gør det jo for os alle sammen. Og jeg tror nemlig det her med, at vi i julen mindes, som der siges i den gamle sang, rør blot ikke ved min gamle jul. Ja. Sådan. Man kan jo så godt forny den en lille smule, særligt hvis man kender en som dig, der kan give lidt fifs. Så tak for lidt fifs, Claus. Hyggeligt. Vil du med til Odder? Det vil jeg rigtig gerne. Det er jeg glad for. Det vil jeg rigtig gerne. Der er en gudstjeneste, der venter. Ja, og jeg glæder mig til at se adventskransen. Og hvad farve den har. Ja, det er spændende. Det er spændende. Ja, det må vi jo tage til Odder for at finde ud af. Lad os tage afsted. Lad os gøre det. Det overordnede budskab, jeg godt kunne tænke mig, at menigheden får med i dag, er, at vi skal leve med håbet som fortegn. Fordi lever vi med håbet som fortegn, så arbejder vi også alle sammen hen imod det, der håbes på. Nemlig, at verden skal blive til et bedre sted for os alle at være, og at verden skal få det bedre, at moder jord skal få det bedre. Vi skal tro på og håbe på, at vi kan gøre det bedre, og vi kan gøre verden til et bedre sted at være. Nåde være med jer, og fred fra Gud vor Far og Herren Jesus Kristus. Amen. Vel mødt til gudstjeneste her anden søndag i advent i Odder Kirke. Vi skal begynde med at synge salme nummer 78,
blomstrer som en rosengård.
Lad os alle bede. Jesus Kristus, du er vores håb i disse tider, som er fulde af tegn, vi ikke kan tolke. Vi ved, at vores verden får ende, og vi ser, at stærke kræfter søger at ødelægge, hvad du skaber. Det gør os bange. Derfor beder vi dig, kom til os. Lad ikke frygten få magten over os, men hold vores håb i live, så vi hverken fortvivler eller lader stå til, men løfter vores hoveder i tillid til, at når mørket er tættest, der skal vi se dig komme i lys og herlighed og oprejse Guds rige iblandt os. Kom, Herre, og forløs verden, så du alene regerer med din far, ved Helligånden, fra evighed og til evighed. Vil I rejse jer? Epistlen skriver apostlen Paulus til romerne. Alt, hvad der tidligere er skrevet, er jo skrevet, for at vi skal lære af det, så vi med udholdenhed og med den trøst, som skrifterne giver os, kan fastholde håbet. Udholdenhedens og trøstens Gud giver et og samme sind, sådan som Kristus Jesus vil det, så I enigt med en mund lovpriser Gud, vor Herre Jesu Kristi Far. Tag derfor imod hinanden, ligesom Kristus har taget imod jer til Guds ære. Og lad os sammen bekende vores kristne tro. Lord.
I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Vil I rejse jer? Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Jesus sagde, og der skal ske tegn i sol og måne og stjerner, og på jorden skal folkene gribes af angst, rådvilde over havets og brændingens brusen. Mennesker skal gå til af skræk og af frygt for det, der kommer over verden, for himlens kræfter skal rystes. Og da skal de se menneskesønnen komme i en sky med magt og megen herlighed. Men når disse ting begynder at ske, så ret jer op og løft jeres hoved, for jeres forløsning nærmer sig. Og han fortalte dem en lignelse. Se på fintræet og alle de andre træer. Så snart I ser dem springe ud, ved I af jer selv, at sommeren allerede er nær. Sådan skal I også vide, når I ser dette ske, at Guds rige er nær. Sandelig siger jeg jer, denne slægt skal ikke forgå, før alt dette sker. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldrig forgå. Tag jer i agt, så jeres hjerte ikke sløves af svir og drukkenskab og dagliglivets bekymringer, så den dag pludselig kommer over jer som en snare. For den skal komme over alle dem, der bor ud over hele jorden. Våg altid og bed om, at I må få styrken til at undslippe alt det, som skal ske, og til at stå foran menneskesønnen. Amen. Og I må gerne sætte jer. Det er vintertid, og det er adventstid. Der er tegn overalt i naturen, som peger på, at der forude venter mørke og kolde dage. At vi har vinteren i vente, betyder dog også, at vi har en fest i vente. Vi blander derfor tidens tegn fra kulden og mørket med alle mulige tegn på den fest, vi også venter. Kalendergaven er et tegn på, at vi har større gaver i vente. Det andet kalenderlys, som vi i dag har tændt på adventskransen, er et tegn på, at vi har masser af lys i vente. Det, at vi har en fest i vente, er dog ikke nødvendigvis kun beroligende. Det gør os spændte, men det gør os måske også anspændte. For meget er måske for mange bundet op på den ene aften, hvor alt helst skal lykkes. Det er en utopi, et drømmescenarie. For juleaften fjerner ikke alle kendsgerningerne og den sommetider barske virkelighed. Det, at vi har en fest i vente, sætter dog samtidig vilkårene for, hvordan vi lever nu. Fordi vi har en fest i vente, får vi travlt med at bage, pynte og tænke på, hvordan vi kan glæde hinanden, og hvad vi kan glæde andre med. Så festen bliver en fest for alle. Dagens evangelielæsning handler også om, hvad der venter os. Vi har nemlig tilmed, skuer vi langt ud i fremtiden, jordens undergang i vente. Det er voldsomme ord af Jesus på en søndag, der bare skulle have været en hyggelig adventssøndag. Vi går meget langsomt, men sikkert, jordens undergang i møde. Det ved vi godt, og der er desværre allerede masser af urovækkende tegn på den. Mange af os har siden begyndelsen på krigen i Ukraine den 24. februar i år levet med en undergangsstemning i baghovedet. Tidligere var det måske pandemien, der var årsag til undergangsstemningen. Endnu tidligere var det måske klimaet, som mange af os givetvis stadig i høj grad bekymrer os for.
Vi lever i et paradoks. Aldrig har vi haft mere styr på naturen, såvel den ydre som vores egen, end vi har i dag. Aldrig har vi haft de muligheder og den viden, der eksempelvis gør os i stand til at stille om til den grønne omstilling, end vi har i dag. Ikke desto mindre forholder det sig sådan, at des mere vi behersker, og des mere vi ved, jo mere angste og bekymrede bliver vi. Vi er tættere på selv at være årsag til klodens endeligt, end vi nogensinde før har været. En af de mest anerkendte teoretiske fysikere i verden i det 20. og 21. århundrede, Stephen Hawking, udtalte således før sin død, at menneskeheden næppe vil overleve 1000 år mere på jorden. 1000 år. Det er dystre tider, og der venter os desværre formentlig en endnu mere dyster fremtid. Aldrig er der blevet målt så høje temperaturer i verden i den tid, man har målt dem, som der gør i disse år. Aldrig er der smeltet mere is fra vores poler, end der gør for tiden. Der blinker med andre ord et stort rødt advarselssignal, som advarer os om, at vi så meget som det overhovedet er muligt, skal tage vare på jorden og dens ressourcer. Alle bærer vi et ansvar på hele jorden, også og særligt for vores næste generationer. Der var en gang, hvor det man frygtede mest, var det som skete, når man var død. Skærsilden og helvedes flammer. Frygten blev brugt som et middel til at styre folks liv med. Man måtte forsøge at undgå alt det, der kunne gøre efterlivet til et helvede. I dag ved vi, at der findes et helvede. Helvede oplever soldaterne i de ukrainske skyttegrave eksempelvis. Helvede oplever den ukrainske befolkning. Helvede oplever de ukrainske børn. Helvede er ensomhed, afmagt og fortvivlelse. Helvede findes med andre ord her og nu. I begyndelsen af oktober måned udkom regeringens sikkerhedspolitiske analysegruppe med analysen Dansk Sikkerhed og Forsvar frem mod 2035. I den fremgår det, at et nyt jerntæppe er ved at lægge sig over Europa. At verdens atomvåbenarsenaler vokser og igen kommer til at spille en nøglerolle. At der for nutidens børn og unge tegner sig en mere dyster fremtid. Hvordan skal vi forholde os til den slags forudsigelser? Vores iskolde frygt og forpinte samvittighed vil vi formentlig aldrig helt overvinde. Vi kan dog vedgå arven fra vores kristne mødre og fædre, og dermed forsøge at genvinde modet til at leve mod en afslutning, som ikke er vores, men Guds. Vi kan gå i kirke og her blive mindet om det håb, der gør os duelige til at leve i en verden, der er blevet mere utryg og usikker, hvor vi for nylig har gennemlevet en pandemi, og hvor der nu igen er krig i Europa. Vi lever som kirkegængere, som gudstjenestedeltagere og som gudstjenestefejrende menighed i den dobbelthed. På den ene side er vi verdensborgere, der deler skæbne med alle andre mennesker på jorden. På den anden side, vi bor i samme globale landsby, og noget tyder på, at vi skal være meget heldige, hvis vi ikke kommer til at futte hele landsbyen af i utide. På den anden side er vi født ind i en verden, som er Guds. Guds store historie med menneskeheden fortæller os, at der er et liv, der er så fuld af liv, at ingen død eller ulykke kan få ram på det. Vi kalder det evige liv. Her er vi nybegyndere, der hver dag må famle os frem i forsøget på at praktisere det evige liv her på jorden. Et liv, der ikke spreder død.
Vi lever i en verden, der forgår, og får forkyndt og fortalt om en verden, Guds rige, som består. Jorden får en ende en dag, men Guds rige er endeløst. Her lever vi evigt. Forstå det, hvem der kan. Jeg kan knapt. Jesus giver os i dagens evangelielæsning en mulighed. Det gør han blandt andet med sin lignelse om fintræet. Selvom bladene for længst er faldet af træerne, og markerne nu står tomme og golde, kan man, hvis man er så heldig at have et fintræ stående derhjemme, måske allerede ganske svagt begynde at se på fintræet, at der er anlæg til nye finer, selvom vi er i december. Der er noget, der ligger klar til at blive til. På samme måde ligger troen måske i os som noget, der potentielt kan folde sig ud, på trods af alt. Mens vi lever i en tid fyldt med alverdens tegn på undergang, har Jesus lovet at blive hos os med sit ord. Hans ord til os om Guds riges nærhed skal aldrig forgå. Guds rige er måske også nærmere, end vi selv ved det. Det åbner op for mulighed for at tolke tegnene tvetydigt. Det åbner op for et håb om, at vi har livet foran os, selvom det i forhold til Guds evighed måske ikke ser ud af meget. Vi må i tiden, og her i adventstiden, leve med håbet som fortegn. Vi skal hverken opgive alt i modløshed eller flygte ind i paradisdrømmene. Vi skal tage imod hinanden, ligesom Kristus har taget imod os til Guds ære. Vi skal rykke sammen i bussen. Det er med andre ord det kristne fællesskab, vi er kaldet til at tage del i. Så tag dig imod hinanden, ligesom Kristus har taget imod jer. Rigtig glædelig adventstid. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og vil I rejse jer, så vi med apostlen kan tilønske hinanden, vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.
Lad os sammen folde hænderne og bede Fader vor. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Vil I rejse jer og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Og Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Tak for i dag. Tak for en dejlig gudstjeneste og rigtig glædelig anden søndag i advent. Hej Kasper. Hej med jer. Goddag. Hyggeligt. Ja, i lige måde. Og en smuk adventskrans. Den har Det må jeg jeg lagt mærke sige. til. Ja. Jamen, jeg synes, den er så fin, og med hyben der, og det vilde. Jeg var også lige oppe og kigge på den. Jeg synes, det er rigtig smukt. Hvordan passer den sådan ind til det, jeg talte om i min prædiken, sådan i forhold
til klimaet. Sådan, der passer den. Det synes jeg jo, det er jo, altså, jo med bæredygtighed, og det er jo ren naturmaterialer og så videre. Jo, jeg synes det, og netop, jo, også man kan sige, som sådan er lidt op i tiden, det vilde, og jeg bemærker også her i de små buketter her, at det er jo sådan lidt for haven og lidt for naturen og så videre. Jeg synes, det var rigtig fint. Men adventsfarven er vel lilla, ikke? Jo, det er den. Jo, det er jo sådan ventetidens farve, kan man sige. Det er den lilla farve. Ja. Det er den, vi har, på kirkeårshjulet. Nemlig? Hvor de 4 adventssøndage netop er lilla. Som er forventningens og ventetidens farve. Ja. Jeg fik en lille åbenbaring, kan man næsten kalde det, under gudstjenesten, da du talte om fintræet. Ja. Fordi, altså, jeg vidste ikke, egentlig fintræets historie, men har faktisk næsten ved rent tilfælde, eller fordi jeg havde et fintræ i min egen barndom, hver gang jeg har fået et barn, det har jeg fået 3 gange, har jeg faktisk købt et fintræ til hver af mine børn, som nu står derhjemme. Ja. Det var ret fint, egentlig. Ja. For mig i dag, der var lige en sammenhæng der. Ja, nemlig. At Jesus nævner fintræet. Og at hvis man er så heldig allerede nu at have et fintræ stående derhjemme, at man kan se, at der måske allerede er anlæg til nye finer til det kommende år. Jo, men jo også er altså ikke alene anlæg, men jo faktisk sådan lidt større frugter, som ligesom skal bæres igennem, også fordi de skal igennem vinteren. Ja. Men, og finbladet spiller jo også en vigtig rolle. Præcis. Ja, men jamen, det gør det jo helt fra Edens have, kan man sige, ikke? Ja. At man bliver dækket af et finblad. Ja, nemlig. Men jeg synes jo også, at netop finbladet er det er jo et smukt løv, men det er jo ikke en, altså det er jo egentlig det der, du siger, at du har den, altså det er jo ikke alle steder her i Danmark, man kan have fine. Nej. Man taler ofte om en bornholmsk fine, en særlig sort, som jo kommer derovre fra, som skulle være lidt mere holdbar eller lidt mere hårdfør. Ja, spændende. Men Kasper, jeg lader os mærke til, at din prædiken i dag, den var jo, nogen vil måske kalde den lidt dyster, eller voldsom. Du sætter i hvert fald ord på nogle ting, som jeg tror, at de fleste af os jo, uanset om vi hører dig sige det eller ej, har tænkt tanke. Ja, præcis. Ja. Ikke? Men jeg ved også, at som præst, der får I en tekst, altså, som I skal lave en prædiken ud fra, men I har jo faktisk også mulighed for at vælge en anden. Ja. Skal måske lige, det tager lidt ekstra arbejde, måske lige at få lov. Ja. Men hvordan kan det være, at du vælger den her tekst? Altså, jeg valgte bevidst evangelielæsningen netop til anden søndag i advent efter første tekstrække, fordi jeg synes, den tekst, den passer perfekt ind i den tid, vi lever i lige nu. Hvor vi netop måske, nogle af os har nok, især siden begyndelsen på krigen i Ukraine, gået rundt med sådan en iboende undergangsfrygt i baghovedet. Om at, hvad sker der nu, ikke? Og kommer vi nu ind i nye, usikre tider, så det er da noget, der gør os bekymrede og angste og bange. Men kan du ikke være bange for at måske være med til at sprede endnu mere frygt? Nej, jeg tror netop, at jeg kan være med til at, forhåbentlig kan være med til, at det er i hvert fald det jeg har på hjerte, er, at jeg gerne vil være med til at sprede håb. At midt i håbløse tider, der er der altså også et håb. Og det er det håb, vi må leve på. At vi må tro det bedste, og håbe det bedste, og leve med håbet som fortegn. For Jesus, han kom netop til verden for at bringe os lys og håb. Også midt i håbløse tider. Ja. Midt i en tid, hvor Israel var besat af det romerske kejserdømme, jamen så kommer han også til os i dag, hvor vi også har kejsere rundt omkring, der vil spille med musklerne og vise deres magt. Og sådan har det jo været i flere tusind år. Så på den måde adskiller den tid, vi lever i nu, jo ikke så meget fra den tid, Jesus har levet i. Tager du håbet med os ud fra Kaspers prædiken i dag, eller hvordan oplevede du det, klar? Jo, men jeg synes da selvfølgelig var der var jo, altså, du bruger ordet dyster, og selvfølgelig var det også dyster, men jeg synes jo også, der
der var håbet og det med at se fremtid. Altså, jamen det er jo bare et faktum, at den her tid lever vi ikke blot med den uhyggelige krig, men jo også netop med de klimaudfordringer, vi har. Men jeg synes også, det er vigtigt, at de bliver italesat, også i kirken. Absolut. Ja. At det ikke bare er noget, vi sådan hører om fra politikerne og så videre. Og man kunne også se, da du talte også om klimaforandringerne her, så sad folk også og nikkede og lyttede og så videre. Ja. Og det er jo noget af det, der er skræmmende. Og jeg må da også indrømme, at det du nævnte med, at jamen, det kan være om 1000 år, jamen, så er der måske slet ingen jord mere. Der er slet ingen, altså... Det håber vi ikke. Det håber vi ikke. Det er jo netop det, vi ikke håber. Altså, vi håber jo, at vi er kommet klimaforandringerne i forkøbet til den tid. Ja. Klimaforandringerne, krig i Ukraine og alle de her katastrofer, der sker i kølvandet, det gør jo også... Man kunne frygte, at det ville gøre os handlingslammede, men det gør jo stik det modsatte. Altså, det gør jo netop, at vi så handler og vil handle. Tænk bæredygtigt og klimavenligt i vores haver rundt omkring. Altså, det tror jeg, at der er mange, der kunne være interesseret i at høre om. Altså, hvordan laver man en klimavenlig, bæredygtig have, hvor der også er masser af biodiversitet, og hvor der også kan blive masser af liv for vores insekter med sommerfugle, buske og... Det er jo noget af det, der tales rigtig, rigtig meget om. Ja. Og også det her med... Ja, nu talte vi lige om de fine planter og blomster, man har valgt her. Man taler jo også nu om hjemmehørende arter. Altså, det er jo ikke noget, det er jo ikke sådan et udtryk, man har hørt så meget. Bivenlige planter, det der med at skabe nogle vilde habitater, nedlægge græsplænen, det gjorde jeg faktisk for 25 år siden. Jeg ved godt, at det er fint, hvis man har børn eller børnebørn, at der er en plet der, men jeg vil sige, der er helt klart håb, og det er virkelig noget af det, der tales meget om i dag. Det her netop med også at tiltrække insekter, tiltrække fugle, og jeg vil godt lige knytte en kommentar til det der med bivenlige planter for ganske få år siden. Når folk kom på planteskolen eller i havecenteret, så var det ofte, folk sagde, nu er det vel ikke sådan en, der sådan plante, der tiltrækker bier, fordi det er jo sådan noget med, at så bliver man stukket, og det er ikke godt og så videre. Men altså, der har vi jo fundet ud af, at bier, jamen det er jo grundlaget for liv. Ja. Lige præcis. Du taler også i dag i din prædiken, Kasper, om det her med, at vi alle sammen skal tage ansvar. Ja. Altså, det her med, at små initiativer popper op rundt omkring, siger du jo også nu, hvor når tingene sker, at vi så gør noget, og at faktisk ikke bliver handlingslammet. Jeg har jo også bidt mærke i, at I her ved kirken har en sådan ukrainsk café. Det har vi nemlig, hvor jeg også var heldig lige at nå... Om søndagen. Nå møde Café nogen. Ukraine. Ja, præcis. Ja. Hvad tænker du om det her med, at vi skal tage ansvar alle sammen og gøre det, vi... Nå, men jeg synes, når du siger handle, så kommer jeg også... Hvis vi også taler om det med naturen, så tænker jeg også på... Også et forholdsvis nyt udtryk med urban gardening, altså det der med at skabe små haver i byen, men jeg synes også det der med, at det gør mig lidt forstemt, hvis jeg ser, at folk de sådan nærmest har bare fået asfalteret deres forhave, fordi nu skal der være plads til 2 biler eller sådan noget. Altså det her med, at vi skaber noget grønt, når vi taler bæredygtigheden, jamen så er der altså også... en logik i, at vi ikke har al den belægning, så man siger jo, at vi har meget tørre perioder, men vi skal regne med nogle meget heftigere regnskyl i fremtiden, og så ligesom også kan afhjælpe det. Og der synes jeg, vi skal tage ansvar for den lille plet, hvis man er så heldig at have en have, eller det kan være en altan og så videre, skabe noget grønt og skabe også, som du siger, noget bæredygtighed der, ikke også? Altså, og der er jo så mange måder, og igen det der med at skabe sådan en lille paradisisk plet på, ikke også? Og der vil jeg sige, der synes jeg jo, at planter og blomster, de er helt fantastiske. Ja. Altså jeg vil næsten sige, at omdrejningspunktet i dag for prædiken var natur. Ja. Det virker som om, at altså der var også noget, en tilknytning, eller der var en sammenhæng her. Absolut. Ikke? Selv absolut. I den første salme lagde jeg mærke til, at noget af det første, jeg sad og sang om, det var en rose. Ja. Ja.
Og blomster. Og blomster. Som rosenblomster. Det har været en gudstjeneste lige for dig, Claus. Jo, men jeg vil også sige, jeg plejer også at sige, altså, at selve meningen med livet, det er jo også det der med at se et frø spire. Ja. Altså, og det er jo det Absolut. der med, jamen, naturen betyder jo bare alt. Ja. Kan man sige. Prøv at tænke på at skulle leve i en gold verden, ikke også? Altså, det er jo Ja, det ville netop være jordens undergang. Altså Det at ville leve det være. i en gold verden. Ja. Altså, så væk med perlegrus og Lige granitskaver præcis. Det kan vi og godt være asfalt. enige om. Ja. Og ind med Ja, og det kan jo være det der med, jeg skal på ingen måde stille mig til dommer over, hvordan man skal have have, men bare det, at man har taknemmeligheden for at have et stykke jord. Jamen, tak, Kasper, for Selv tak. Fin Tak fordi I ville komme Helt klart. til Det var gudstjeneste. hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Ja. Ja, det synes jeg også. Og dejligt, at du også ville med i dag, Claus. Tak for invitationen. Jeg håber, at julehyggen den har spredt sig ud til jer i stuerne også. Tak for i dag.